Der er mange kvinder, der hvert år bliver udsat for vold i hjemmet af deres partner eller andre familiemedlemmer. Det er strafbart at udøve vold mod andre, og det kan være farligt. Hvis du er udsat for vold eller trusler om vold, kan du søge hjælp. Et af de steder, du kan få hjælp til dig og dine børn, er hos din kommune. Hos kommunen får du en sagsbehandler. Din sagsbehandler skal rådgive og vejlede dig om den hjælp, du kan få inden for lovens rammer, og vil aktivt hjælpe dig med at søge det, du har brug for. Hvis du ikke taler særlig godt dansk, kan du få hjælp til samtalen hos kommunen af en tolk. Tolken har ligesom din sagsbehandler tavshedspligt og fortæller ikke din historie videre. Jeg kan jo forstå, at der er sket nogle voldsomme ting hjemme hos jer i går. Din mand har slået dig. Anladığım kadarıyla evde çok kötü şeyler oldu. Eşin seni dövdüğünü anlatmışsın. Evet. Ja. Kommunen har brug for at vide noget om dig og din situation for at afgøre, om du kan få hjælp. Det er vigtigt, at du fortæller din historie, også selvom det gør ondt at tale om volden. Det var i går derhjemme. Og hvad skete der? Dün gece ne oldu? Gece değildi. Okuldan gelmiştim, geciktim diye. Tekme attı, duvara çarptı, yere attı. Bayağı dün çok şiddetli. Boğmaya falan kalktı yani. Onun için geldim. På grund af, at jeg kom lidt for sent fra sprogskolen i går, blev jeg udsat for vold. Jeg er blevet sparket, jeg er blevet kastet op af væggen, endda han tog kvælertag på mig. İşte zaten beni dövüyordu bu her zaman. Altså, jeg er blevet altid slået, men Ama en büyük, en şiddetlisi dün oldu. men det værste, det var i går nat. Okay. Er der nogen, der ved noget om, hvad det er, der sker hjemme hos jer? Evde neler olduğunu biliyor musun? Hayır, kimseye söyleyemedim. Nej, jeg har ikke kun fortalt det til andre. Okay. Din sagsbehandler har tavshedspligt om de ting, du fortæller. Det er vigtigt, at du tager beviser på volden med. Det kan for eksempel være en erklæring fra skadestuen, fra din læge, et krisecenter eller en politirapport. Hayır, gitmedim. Nej, det har jeg ikke. Det er rigtig godt, du kommer herop nu. Fordi når du fortæller os det, så er der en mulighed for, at vi kan hjælpe dig. Gerçekten buraya geldiğin için çok sevinçliyim. Ve buraya gelmenin amacı da yani sana bazı şeyler anlatabilir ve sana yardımcı olabiliriz. Başka bir çarem yoktu. Jeg havde ikke et andet valg. Din sagsbehandler kan råde og vejlede dig om forskellige forhold. I kan tale om hjælp til din økonomi, hvordan du får en bolig, og hvordan dine børn bliver hjulpet bedst. Du kan også få oplysninger om, hvordan du fortsat sikrer dig opholdstilladelse. Du vil ofte møde mere end én sagsbehandler hos kommunen. Det er fordi kommunen har flere afdelinger med hver sit område. Du kan også få hjælp, hvis du er i en akut situation. Har du forladt dit hjem pludseligt på grund af volden, kan du komme på krisecenter, eller du kan få lidt penge til transport og mad, hvis du vil bo hos venner eller slægtninge. Yani ben şu anda ne yapabilirim? Altså, hvad kan jeg gøre? Et af de tilbud, vi har, det er et kvindekrisecenter. Og et kvindekrisecenter er et sted, hvor du og dine børn kan være i sikkerhed. Önerebileceğimiz bir yer, kadınlar sığınma evi. Orada sen ve çocukların göz altında olabilirsiniz. Rahat bir şekilde. Det kan jeg godt arrangere. Bunu yani ayarlayabilirim. Şu anda ben nasıl geçimimi sağlayabilirim? Eşimin maddi durumu bana yaramıyor. Yani ben nasıl kazancım olacak? Hvordan klarer jeg mig økonomisk? For jeg får ikke nogen penge udbetalt nogen steder fra. Ja.
Hvis du ikke kan forsørge dig selv, at du ikke har et arbejde, Eğer kendini geçindiremiyorsan ve işsizsen eğer, så kan du søge om at få kontanthjælp fra kommunen. eğer bir kazancın yoksa ve işsizsen, belediye sana maddi durumda yardımcı olabilir. O şekil. Og når du får din egen bolig, så kan kommunen også hjælpe dig med hjælp til din husleje. Belediye sana bir sığınacak, kalacak bir ev bulduğu zaman ev yardım alma şansın da olabilir. Du har ret til at se papirerne i din sag, og du må gerne tage en med til møderne hos kommunen. Det kan være en ven, et familiemedlem eller en anden, du stoler på. Det er vigtigt, at du føler dig tryg i samtalen og har tillid til dem, der er omkring dig. Det er Eva Poulsen fra Roskilde Kommune. Jeg vil høre, om I har en plads til en tyrkisk kvinde med 3 børn. Du er godt klar over, at der sker sådan nogle ting derhjemme, at det, der faktisk sker, det er, at din far slår din mor. Ya det gør han. Okay. Yani farkında mısın? Ailede böyle şeyler olabilir ama babanın annenin dövmesi hiç normal bir şey değil. Nu skal du høre, din mor og jeg, vi har besluttet, at I i et stykke tid skal bo et andet sted på noget, der hedder et krisecenter. Ya Annemle ben bir sonuca vardık. Sizi kadınlar sığınma evine yerleştireceğiz. Jeg ved ikke helt, hvor lang tid I skal være der endnu. Men det, jeg vil sørge for, det er, at du kommer i skole, så du kan passe din skole. okey. Yani senin bu kadınlar sığınma evine ailenin yerleşeceğini öğretmenine anlatmaya karar verdim. Ki biraz okuldan ara alabilmen için. Husk, vold er ikke noget, du skal leve med. Kommunen er et af de steder i Danmark, hvor du kan søge hjælp. Du kan også ringe til den døgnåbne rådgivningstelefon på 70 20 30 82.